Mit navn er Katja Ut. Jeg er skoleleder på Amagerskolen. Vi er en skole med omtrent 500 børn, hvoraf vi har 31 børn med en anden etnisk baggrund. Og mit navn det er Miriam, og jeg er lærer i Specialcenter Syd. Og så er jeg tosprogskoordinator her på skolen. De ting, vi slet aldrig tænker over, det kan være ting, som kan være rigtig svære at håndtere. Jamen, skal mit barn bade? Skal der være gymnastik? Skal man deltage i det her eller det her? Og de spørgsmål, der må komme i de sammenhæng, jamen, de kan gå direkte til Miriam, som så kan hjælpe de forældre, der kommer nogle nye til os til at forstå, jamen det her, det hører med til dansk skoleliv. Hvordan færdes vi på intra? Hvordan elevplanen for eksempel, ja. Altså hvad bruges den til? Hvorfor skal bliver vi indkaldt til skole-hjem-samtaler? Og hvilken rolle de har som forældre i en dansk folkeskole? Ja. Hvis man bare tænker på det med brevene, vi bruger jo forældreintra, og det er vigtigt. Så når vi sender noget ud over forældreintra, så er det vigtigt. Så første gang vi kontaktede vores tosprogede forældre, var det over forældreintra, og I kontaktede. Og så kom der ikke noget svar, og så fortalte Lene Møller os, at hvis forældrene virkelig skulle føle, det var vigtigt, så skulle skoleledelsen sende et brev, et fysisk brev, fordi at så var det vigtigt. Og det er jo bare sådan en lille kulturforskel, der egentlig viser i al tydelighed, at det, som vi synes er helt normalt, det er ikke bare helt normalt. Så hvis vi gerne vil have vores tosprogede forældre til at kommunikere, så bliver vi nødt til at gå den vej, at vi introducerer dem til, at et brev over intra kan være lige så vigtigt som en fysisk kuvert. Og det er bare sådan en lille bitte detalje, som... Men også omkring altså de her møder, altså der er også rigtig mange af de tosprogede familier, hvor vi oplever, at de bliver indkaldt til et møde, fordi der er noget galt. At deres barn måske har lavet ballade, at det faktisk ikke er derfor, de skal til et møde, at det er faktisk noget, vi har 2 gange om året, skole-hjem-samtaler, og så har vi også et forældremøde 1 gang om året. Simpelthen at oplyse omkring, hvad vi laver her på skolen, og komme ud med det til forældrene, så de forstår det. Og så har vi jo haft meget glæde af at få at vide, da vi holdt vores lille festlige komme sammen, hvad er det egentlig, vores tosprogede forældre har brug for? Hvad er deres behov? Og deres behov er at forstå os og forstå det sociale liv på skolen, men det er også et behov at møde hinanden. Så deres ønske var helt klart, at de her kom sammen, og skulle vi have 2-3 gange om året. Det ville de synes var rigtig dejligt. Og vi kunne mærke, da aftenen skred frem, at så kom der også flere og flere spørgsmål, fordi der nemlig lige netop i det her hyggelige komme sammen, løsnes op, og så tør man godt at stille de spørgsmål, man ellers ikke tør at stille. Så det gav rigtig god mening for os. Og lærte også noget nyt omkring vores skole. Men det var også som om, det var rigtig dejligt, at de også, det der med mad, det var også vigtigt, fordi at de også kunne byde ind med noget. Og det er også den følelse, vi rigtig også gerne vil give vores tosprogede forældre, at de også kan byde ind med noget. Og det var simpelthen en rigtig dejlig aften, vi havde her på skolen i hvert fald. Og det var også det, der blev tydeligt for os, at hvis man skal starte som skole eller institution, og have det her som et indsatsområde, så er det i hvert fald en rigtig god vej at gå, og invitere til sådan en aften til at starte med. Altså det kunne man sige, det kunne man lægge i sin lille tosprogs værktøjskasse, sådan et arrangement. Og vi tænker også, at det med at lave en politik, det med at indsætte en koordinator, som ligesom har det her som opgave, er også en rigtig god ting. Alle vores medarbejdere har jo fået det her kursus omkring kulturforståelse, og også omkring sprogforståelse, så 2 kurser. Men i dagligdagen, når vi ikke har flere børn end de 31, der har en anden etnisk herkomst, så er det en rigtig god idé, at der er en medarbejder sat på til at have den daglige kontakt, som så kan formidle videre.